Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi smage på noget mere slik. Nu er det blevet den 3. december, så nu skal vi smage den. Og i dag har jeg faktisk min lillebror med. Det kommer det her være lidt klamt. Det bliver klamt. Guatemala. Fra Guatemala. Det lyder meget underligt, det har jeg aldrig hørt om. Jeg tør ikke smage, fordi det dufter. Jeg skal ikke have noget af det. Det var ikke rigtig noget for mig. Så må vi da håbe, der er noget bedre i morgen. Vi ses.